Hold dig væk! Jeg kan fornemme, der er noget i vejen, Morten. Er sandheden for meget for dig? Jeg ved, du vil. Du får det ikke. Vås! Du har ryggrad som en regnorm. Du kender mig ikke. Jeg er dig. Dit rigtige jeg. Du ved, jeg har ret. Vis det. Fortæl, hvad der kommer til at ske. Prøv at lege med mig. For at trække tiden. Helt klart for at trække tiden. Du har masser af tid, mor. Det ved jeg. Det er hvad, der er problemet. Betyder ikke, du har ret? Det er min beslutning. Ikke din. Det er jo bare et stykke! Hej, det var min skit for at bare vise nogle skuespillere skills. Jeg ved ikke, det var sikkert fucking cringe. Bare tilføj til dit cringe compilation. Husk at like og subscribe og op for dit første. Vi ses. Hej, hej, farvel.